Har jeg ikke noget random shit? Kan man elsker piger? Piger? Jeg tilføjer en, der hedder Thijs. Nej, det behøver du faktisk ikke. Hvis I tilføjer en, som hedder Thijs, så lad være med her. Han hacker dig. Han hacker din bagdel så hårdt, at den bare går helt amok. Men jeg siger hej og farvel. Hold kæft, det er hårdt. Gør du? Det ved jeg ikke. Jeg sidder og skræmt. Jeg skulle lige begynde at optage. Lad. Fuck dig, en meget stor pik. Det kan tro. Så blev stille. Hvad? Så fuck, der blev stille. Ja, det er meningen. Jeg skal ikke gøre noget. Det skal jo ikke være en stille samtale. Webcam på. Hvad siger du? Jeg kan også tage med webcam. Jeg kan også tage webcam på, hvis det er det. Værsgo. Optager du? Ja. Nigger spil play. Fucking nigger. Så skal jeg nok lige... Hvad? men jeg skal bare lige så på, at man kan se det der. Så ikke smukke på ganske. Jeg kan ikke noget. Hey, hvad er det? Hvad er det? Ja, hvad er det? Fordi der er mega dårlig kaffe. Der er mega dårlig kaffe. Ah! Nej. Hvad så, drenge? Hej på vægning. Min læsehånd. Så tager jeg solbrillerne af. Kan de se mig? Ja, men der er mega dårlig grafik. Så Ah! folk vil ikke kunne genkende dig, hvis du går ude på gaden eller sådan noget. Så... Eller stop videoen, og så sige... Hvad fanden? Awesome ad. Op! Og så træder han i et... Jeg tror, det var alt. Oh my god! Why? Det var alt for random tid, tror jeg nok. Jeg tror nok, jeg vil kalde det random tid. Random tid med kage, ja. Random tid med kage. Yeah! Ses der.